coaches, for den kan også gå ind og sige, hvad du skal gøre for ikke at stresse dig selv. Og ja, midt igen. Midt igen, ja. Ja. Jamen, jeg... El Muchacho, han kommer lige over mig, det er okay? Han er lige taget der, ja. Ja. Jeg tror bare, jeg tager det stille og roligt, fordi de kommer ud. Jeg burde kigge en gang til, ja. Okay. Sådan, godt arbejde. ja. Nå, vi er klar? Tab. Nå, ja, okay. Men jeg har jo fundet ud af, at du kan jo ændre det. Der er jerndød blandt. Med sofa eller hvad? Ja. Ja. Jamen, der er rigtig mange. One looks like I interview politicians in t-shirts, so that's alright. Ja. Wait. Han er bange! Det er en farvunde. Og der har set en koncert så forfærdelig ved liv. Får de bedre våben end jer? Ja, Nice. Det er selvfølgelig dumt, at jeg dør derude.